God, my God.
Pis og lort. Så her har du de olympiske ringe. Ja. Og her har vi de olympiske ringe. Så nu har jeg brugt en hel time på at filme båden i alle detaljer. Og utroligt, at sådan en båd kan holde efter så mange år. Den har godt nok stået indendørs. Og her har vi de olympiske ringe. Ja. Så nu har jeg brugt en hel time på at filme båden i alle detaljer. Og utroligt, at sådan en båd kan holde efter så mange år. Den har godt nok stået indendørs. Men alligevel, det er dansk kvalitet. Dansk kvalitet, ja. Dansk kvalitet er det bedste. Så nu vil jeg lige... Ja. Det er vigtigt, du får detaljerne med, kan jeg næsten. Ja, alle. Og så har de så malet den for syns skyld. Så alt skal jo pilse af, ror og køl og så videre, sættes på igen. Men altså, jeg vil sige, jeg skal lige banke på de der buler der og se, hvad det er. Ja, det er godt, vi får et smil. Ja. Nu er jeg i gang med noget foto. Og så lige på den anden side. Dansk kvalitet. Ja. Ja. Jo, det her det er super dansk kvalitet. Bygget i 1958 på Børsens bådeværft i Vejle. Det bliver ikke bedre. Det bliver ikke bedre. Og så ordet. Ja, så selvfølgelig kan den ikke sejle som det er nu. Men der skal ikke altså det skal ikke så meget til. Den er i hvert fald noget bedre stand end